Jeg drømmer om at være tjener på en fancy restaurant, at skænke vin så dyr fin i Hørsholm dagen lang, eller bare stå i baren på en natklub af de dyre, i stedet for at stå i larm og lugte af frityre. Jeg er træt af sure kunder, børn og skrig og skrål, men jeg har medbragt hævnen i en særlig lille skål. For sovsen i dit burger og de fritter du får med er i virkeligheden brækret op med fæse, snot og sæd. For jeg ørler i din burger og skider i din vand, og i din jordbærmilkshake løber jeg min tissemand. Det hvide bag min forhud får du i din salat, og står man på McDonald's bliver man stjernepsykopat. Jeg ved sgu godt det ikke er fair at være et svin med andres mad, men når jeg ser en pige sluge, bliver jeg simpelthen så glad. Så når hun beder om nuggets, siger jeg bare, er for pokker. For høns er ikke det eneste dyr, der hele tiden gokker. Jeg ved da godt, jeg har et sølle job, men hvem er mest til grin? Når du giver 14 kroner for en cola med urin. Det morer mig så kosteligt at stå og se på dig, der spiser noget, der kommer lige fra klunkerne på mig. De fleste burgerboller har jeg gnedet mod min røv, og min snot i en smurte donut skulle du også tage og prøve. Og du vil ikke vide, hvad jeg gør ved børnenes slik, og når du får en nugget, yeah, så har det en rørpin. Jeg nyser på din donut, og jeg kommer i din is, og gør den tør og fin igen med